Velkommen til Naturen kalder. Jeg har lukket Naturcenterleder Andreas Hermann i studiet til en lille snak. Vi vil tale om naturvejlederne og hvad de laver, hvad vi må og kan i naturen, og naturligvis lidt om naturen og hvad den kan og gør for os. Goddag, velkommen til Naturen kalder. Jeg sidder her i studiet i dag med Andreas Hermann, og vi skal snakke om naturvejlederne, deres rolle og hvordan vi kan bruge naturen. Jeg har tænkt lidt på, hvad en naturvejleder er, fordi at jeg tænker mest, at det er til skoler, men der siger du, at der er sket en ændring. Kan du starte med at fortælle, hvad naturvejlederne, hvad I faktisk laver? Naturvejlederne Sønderborg er en del af Sønderborg Kommunes tilbud til skolerne, så det er rigtig forstået det her med, at jamen, det er et tilbud, som har kørt i mange år, faktisk i 30 år, som en del af det her med at uddanne skoleelever og give dem et inspiration til natur. Men med årene er det blevet sådan, så jamen, den almindelige publikum også, det vil sige borgerne, turisterne, også får et tilbud nu. Og det vil sige, at vi har sådan en bred palette af forskellige aktiviteter. Den hovedaktiviteten, det er til vores skoler og daginstitutioner, som kan komme med på tur med en naturvejleder som supplement til sin biologiundervisning, sin naturfag eller jamen, håndværksmæssige fag. Så kommer man ud. Det gør vi ca. 400 gange om året. Tager alle de her 17 folkeskoler, vi har, og 38 børnehaver med på tur. Så når det bliver weekend eller aften, jamen, så laver vi arrangementer for jamen, den almindelige borger, der bor i kommunen. Og det kan være jamen, fugleture, det kan være snapseture, det kan være vild mad, det kan være en tur om frøer og padder. Altså alle de ting, som vi synes er værd at vise frem i den her dejlige kommune. Der. Vi har en kommune med 250 km kyst, vi har dybe skove, vi har heder, vi har masser af spændende natur, og det viser vi så frem på de her offentlige ture. Dem kan man, jeg kan se, at du sidder med den her naturkalender, det er den grønne, det er vores flyer, som man kan jamen, få fingre i på bibliotekerne, og man kan finde det på campingpladserne, og man kan finde det sådan rundt omkring i byens handelsliv. Og så kan man finde den på vores hjemmeside, der hedder naturkalenderen.dk. Der ligger alle de her ture og arrangementer, som vi laver i kommunen. Nogle af turene er også udbudt af DOF og DN og nogle af de grønne organisationer. Dem har vi så samlet i den her flyer, så man har et sted, man skal gå ind, når man gerne vil med på tur. Så har vi et tilbud mere. Det er jamen, den næste flyer, du sidder med, det er, hvis man gerne vil ud på egen hånd. Og som jeg sagde, så er naturen jo jamen, det er en fantastisk ramme at tage på tur i. Det kan være både at lufte sin hund, eller tage sin cykel, eller bare komme ud og opleve noget nyt. Og den flyer der, den har en app-løsning. Og det vil sige, den der hedder Naturlandet App, Naturlandet Sønderborg, den kan man tage ind på sin telefon. Og så hvis man nu står i Havnbjerg eller Gråsten, så kan man åbne den app og så sige, hvad er det, der er interessant i det her område. Det kunne være Gråstenskovene, det kunne være jamen, Oksbøl Skov op ved Havnbjerg. Så viser den, hvor man er, og så kan man få en lille fortælling om den tur, der nu er i nærheden. Kan man så også se nogle af de, fordi at, nu nævnte du Gråstenskoven, der er noget om, at de har nogle orkideer der. Jamen, der er jo en beskrivelse af simpelthen af skoven, og der er en beskrivelse af det, man oplever, der er en rute rundt. Hvis nu man gerne vil gå på en rute, jamen, så kan man tage den rute. Og telefonen, den er jo så smart, så den parer det med der, hvor man nu er. Har man nu en tysk telefon, altså er man tysktalende, så er app-løsningen på tysk. Og det vil sige, at den oversætter, den er oversat, så man kan også, hvis man er turist, komme ud på tur på egen hånd. Så kan man møde os om sommeren. Vi har 9 blå flag stranden i Sønderborg. Og blå flag betyder, at det er et område, det er nogle strande, som er certificeret internationalt. Altså det vil sige, hvis man tager til Spanien, eller tager man til Puerto Rico i Karibien, så kan man møde en blå flag, og jeg har en på skulderen, det der blå flag. Det er den certificering, som vi har her i kommunen på 9 af vores strande. Og hvis man låner af din flyer her, vender den rundt, så kan man se, så er naturkalenderen for de blå aktiviteter, altså sommeraktiviteterne. Så når børnene går på sommerferie, jamen så bliver vi lidt arbejdsløse på den konto, at jamen, så er der jo ferietid. Og så er der rigtig mange turister, der er på tur, eller folk, der er i sommerhus, eller folk, der har tid til at være hjemme og tage med på tur. Og så kan man komme med på de her blå flagture. Så det er ligesom sådan den udadgående sådan, vil man sige, aktivitet, vi har.
Så har vi den sidste aktivitet, det er vores naturpark. Vi har på Nordals, Naturpark Nordals, det vil sige, der ligger et naturområde deroppe, sådan cirka omkring Oksbøl og lige syd for Nordborg, der ligger et stort naturområde på cirka 2.000 hektar, lidt mindre, hvor Oksbøl Skov er, og Lønsemade er med, og jamen, de tre store søer, Ollenord, Bundsø og Mjeldsø, som noget helt særligt. Det er et istidslandskab, det vil sige, isen har for mange tusind år siden skabt og formet det her landskab. Og det landskab det har fået certificering som naturpark. Det vil sige, Friluftsrådet, det er ikke en af de her naturnationalparker, det er heller ikke en nationalpark, det er en naturpark. Det er Friluftsrådet, der har sagt, jamen det område det er et helt unikt sted. Over 50% af arealet det er beskyttet natur. Og det har man fået sådan her i kommunen et stempel på, så det er et naturparkområde. Der sidder vi som sekretariat, det vil sige, det er os, der også laver ture og arrangementer derude, og det er os, der sørger for at have kontakten til borgerne og til dem, der bor i området til at lave arrangementer. I vores naturkalender, der kan man faktisk finde dem, fordi det har sådan et særligt logo. Det kan man se måske, hvis man er helt tæt på dem. Der er sådan en lille logo med sådan en krølle, og det er nemlig logoet for naturparken. Og det vil sige, at nogle af turene er der. I dækker så et meget bredt område. Hvad har I så egentlig af uddannelse? Og hvor mange er I? Det er lige så bredt, kan jeg fortælle. Naturvejlederne Sønderborg er forankret ude på Kær Vestermark. Derude der har vi et naturcenter, Sønderborg Naturcenter. Det ligger sådan ligesom, lige hvis man kører til Burger King og ud på Kær, det her store naturareal, som forsvaret havde i sin tid, det er jo kommunens. Og det ligger som en del af Center for Verdensmål, og der bor vi ude på Sønderborg Naturcenter. Det er der, vi møder ind, og det er der, hvor jamen, vi er 6 naturvejledere, så har vi en kontor, og så har vi nogen, som har forskellige flexjobfunktioner til at hjælpe os med alle mulige praktiske opgaver. Det er ligesom vores hovedbase, men så er vi så heldige, så vi har Nordals Naturskole, som ligger i Nørreskov, som også er en del af kommunen. Deroppe der ligger en naturskole, der ligger fuldstændig fantastisk, lige der i den nordlige del af Nørreskoven, med skoven lige uden for døren. Og så har vi Fisbæk Naturskole, som ligger på Gråsten Landbrugsskole. Og det er den eneste naturskole i Danmark, som bor på en landbrugsskole, hvor der er levende dyr. Og det vil sige, som en del af vores tilbud, blandt andet til skolerne, jamen så kan man komme ud og have om køer, man kan have om grise, man kan have om de dyr, der er på skolen, og man kan have fra ko til karton, som man lærer, at hvor kommer mælken fra, og hvordan bliver den brugt. Så de muligheder med de tre baser, dem har vi der. Og for at kunne være en del af det, så kræver det jo noget meget sådan forskelligt personale. Jeg er selv uddannet skov- og landskabsingeniør, eller det, der vil sige, i gamle dage hedder det skovfod. Og så har vi nogen, som er uddannet håndværkere, vi har nogen, som er uddannet biologer, vi har nogen, der har en helt anden, sådan, vil kunne sige, det skæv uddannelse. Der er ikke nogen af os, der er skolelærer, og det er jo ikke, fordi vi ikke vil være det, men det betyder også, at når vi har eksempelvis skolebørn med på tur, så møder de nogen med en helt anden baggrund, som kan noget andet end den lærer, de har til dagligt. Og det er måske, det ser vi som en styrke, som en del af det her. Jeg kan jo se med de programmer, I har lavet osv., at meget af jeres tid går også på at oplyse omkring naturen. Og vi snakkede kort om det inden, og vi snakkede om det her med, hvor vigtig naturen er. Fordi at, jamen den er der jo bare. Men hvor vigtig er naturen egentlig? Ja, for den er der ikke bare. Jo, selvfølgelig er den der. Vi bor som, altså vi bor jo, hvor vi bor, altså i den her dejlige kommune. Men det er jo også et område, som er udnyttet kraftigt. Det er hele Danmark. Danmark er jo inddelt i byer og åbent land og søer og skove. Vi bor i et område med meget lidt skov i forhold til landsgennemsnittet. Landsgennemsnittet har ca. 14% skov. I vores område der har vi 9,5% skov. Vi bor i et landbrugsland. Et landbrugsland, hvor ca. 70% af vores landareal det udnyttes af landbruget. Hvor man på landsplan har ca. 60%. Og det sætter jo selvfølgelig sit aftryk på vores natur.
Og vores natur, den skal vi værne om, for den betyder noget. Både for os som almindelige mennesker, som går på tur i skoven og nyder det rekreative, der er i det, men naturen har også en dynamik og en balance, som vi skal passe på. Vi udnytter jo naturen til fødevareproduktion og til træer og til alt det, vi nu får fra vores natur, når vi dyrker haven og dyrker. Og det betyder også, at vi skal passe på den, som den nu er. Vi skal huske, at dynamikkerne skal være i orden, altså fødekæden og biodiversiteten. Og det er jo noget af det, som der er meget op i tiden lige nu her, fordi vi ved, at vores natur er meget presset. Og det er noget af det, vi prøver at oplyse omkring. Altså prøve at fortælle i hvert fald det faktuelle i, at når vi skraber muslinger ned fra havbunden, på den måde, man skraber muslinger op, så forstyrrer man havbunden meget, meget kraftigt. Og der går faktisk 7-10 år, inden havbunden har reetableret sig igen. Det ser vi ikke, når vi står og kigger på det flotte vand, der er rundt om os. Så derfor prøver vi også at oplyse om alternative metoder. Vi har et forsøg kørende i øjeblikket, hvor vi dyrker muslinger for eksempel. Vi har en muslingehave ved Kær, og der er en muslingeforening her i Sønderborg, den Blå Kolonihave, som dyrker blommuslinger på liner, hvor man kan høste dem, ligesom når man tager i princippet tomater fra sine planter derhjemme, så kan man høste dem fra linerne. Og det siger jo ikke, at kan erstatte det, som der er nu, men det er noget af det, som viser, hvordan man, hvis man udvikler det, måske kan spare vores natur for noget. For det er vores natur, den er som sagt meget presset af vores menneskelige aktivitet. Vi bruger jo naturen i alle øje med, når vi lever, som vi gør. Jeg tænker på, at vi er blevet bedre til at bruge naturen. Og jeg har et eksempel. Jeg har hund og går tur med den. Og før corona, der kunne der jo gå langt. Der kunne gå mange dage, hvor det var, at vi faktisk ikke mødte andre. Og de, vi mødte, det var faktisk folk med hund. Og nu mit indtryk er, at nu kan vi næsten ikke gå der selv, fordi at der er rigtig mange derude. Er det også jeres indtryk? Ja, det er det helt klart. Corona var jo skidt på mange punkter, men det var også godt for andre ting. Man fandt jo alternative veje til ligesom at både møde mennesker på afstand, og man fandt også ud af at komme ud og få noget inspiration og luft, og man fandt ud af, at naturen den kan noget særligt. Den kan noget mentalt ved, at man finder ro, og man finder luft, og man opdager måske en spætte, eller man ser anemonerne, og det giver altså en mentalt sundhed og god trivsel. Men vi er jo også der, hvor vi har også folk, der løber, folk, der går tur med hunden, folk, der er ude med hesten, eller cykler, eller kører mountainbike. Og det sætter jo ekstra pres på vores natur. Ja, det var netop, der kom det mig forkert. Fordi kan man se det på naturen, at den bliver mere brugt? Ja, det kan man. Og det som sådan en strategi, så prøver man jo så også, at man kan styre det lidt. Fordi vores natur har jo også brug for nogle områder, hvor der ikke er mennesker. Så når man for eksempel, nu kan vi tage Kær Vestermark som et eksempel, et stort naturareal på 132 hektar, sådan 250 fodboldbaner, sådan cirka, det naturareal, det er jo købt erhvervet af Forsvarsstyrelsen for at lave det til et rekreativt område. Altså et område, hvor man kan tage sin hund ud, og man kan tage på tur med barnevogn og cykel og sådan noget. Men det er også et område, man gerne vil møde tårnfalken, eller man vil gerne se rådyr eller sådan noget. Så kommunen har jo, vi har jo lavet en strategi om at sige, hvor er det, folk skal færdes. Og vi er så meget et vanemenneske, så hvis der er en sti, så går vi på stien. Og det betyder, at der er nogle områder, som får lov til at ligge hen. Og det ved jeg, det gør alle naturforvaltere. De prøver jo ligesom at styre trafikken lidt for vores natur, også for luft. Men vi er gode til at gå på stierne. Ja, det er vi. Og så er der jo det med, at man skal også huske at skille dem. Når man prøver sådan at sidde og forvalte på sådan en måde, så prøver man også at skille dem ad. Fordi vi ønsker jo heller ikke, at hvis man ønsker at gå i stilhed, at man så møder mountainbikerne eller andre, som har en mere forstyrrende adfærd. Og derfor så prøver man også, at man kan styre det ved at lave nogle tilbud. Så der er et tilbud til hundeejeren, der er et tilbud til den, der gerne vil cykle hurtigt, og tilbud til den, der gerne vil bare sidde på en bænk og nyde udsigten. Og det er jo selvfølgelig sådan en balancegang. Og det kræver selvfølgelig også noget af os som publikum, altså os, der tager på tur,
at vi har sådan, hvad kan man sige, code of conduct, at man har ligesom sådan en uskreven regel om at sige, okay, jamen, jeg tager hensyn til dem, jeg møder på min vej. Man tager ikke ghettoblasteren med ud? Nej, lige nok. Hvad må man, og hvad må man ikke i naturen? Er der virkelig, det må du bare under ingen omstændigheder? Altså, vores natur er reguleret af vores naturbeskyttelseslov. Og det vil sige, at vi har en regel lovgivningsmæssigt, hvad man må, hvad man ikke må, og hvordan man må, jamen, hvornår må man rense et vandhul op, eller hvor man fjerner et vandhul, og sådan, altså sådan de store rammer. Men der er også sådan nogle regler omkring, når man nu færdes i naturen. Vi er så heldige, så vi har mange statsskove her i vores område, altså det vil sige folkeskove, vores, altså allesammen skove. De skove er jo lavet sådan, så der er en lovgivning, hvor det siger, at der er fri færdsel. Du må være over hele skoven. Når solen står op, til solen går ned, så må færdes alle steder i skoven. Når solen går ned, så skal man gå ud på veje og stier, altså de anlagte stier, der nu er. Og det er jo for at ikke forstyrre vildt dyrene om natten. Det er også sådan, at når man er i statsskoven, jamen, så må man indsamle ting, man finder i skoven. Og der er sådan et gammelt ordsprog, der siger, at du må samle det, du kan have i din hat. Og nu er der ikke så mange af os, der går med hat længere, men det giver en fornemmelse af, at hvis nu det er svampesæson, jamen, så kan man have fornemmelsen af, at man tager en hat af, og så samler man det til eget forbrug. Og det vil sige, at det svarer måske til en pose, man handler ind med, eller en mulepose eller andet. Og det må du med brombær, og det må du med bær og frugter, og det du kan finde i naturen, det må du sanke. Og du må også, når du går på en vej, og så sige, hov, der står en brombærbusk derinde, så må man gerne gå derinde og plukke derinde. Og der skal man huske, at når man kommer til en statsskov, der er typisk sådan en rød pæl, hvor der er sådan et logo og en kongekrone, og så indikerer det, at nu kommer du til statsskov. Men kommer du i privatskov, altså private folks jord, deres skove, så er der andre regler, der gælder. Du må gerne færdes i skoven, fra når solen står op, til solen går ned. Du må færdes på veje stier, det vil sige, altså de anlagte stier. Og du må ikke sanke ting andet end det, du kan nå fra den sti. Så hvis der er en busk, der gror ved siden af, og man har lange arme nok til, så må man gerne plukke derfra. Hvis man ønsker at gå på tur efter svampe eller andet, så skal man spørge lodsejeren, altså den, der ejer skoven. Der er sæson for at lave, nu er det påske, hvor der er mange, der samler, har grene stående, som så får lov til at springe ud. Må jeg gå ind i skoven og så klippe nogle grene af? Ja, det må du faktisk også i statsskoven. I statsskov. Vi skal huske, der er de to typer. Sådan, altså privatskov, der skal du spørge lodsejeren. I statsskov, de træer, der er mere end 10 meter høje. Og det er ikke fordi, man skal rende rundt med et målebånd og så sige, den er 9,5 eller den er. Men man har sådan en fornemmelse af at sige, det her det er et stort træ. Et stort træ, der må man klippe grene af. Hvis nu at bøgen snart springer ud, eller man finder nogle grene, som kan være flotte, hasselen, der står med de her små fine blomster, så kunne man jo godt have dem indenfor. Det må man gerne. Men det vil sige, du kan ikke gå i skoven og klippe gristjørn, fordi den bliver aldrig 10 meter høj. Nej, det er jo så det, og den betegnes også som værende nogle af de her pyntegrønsarealer, altså pyntegrønstræer, og det samme gælder også, hvis der står nogle nordmandsgræn eller andre græntræer. Der skal man være sådan lidt agtpågivende i forhold til, at nogle af dem, de er faktisk plantet med pyntegrønt, altså julegrønt til øje. Og det vil sige, hvis man så går og begynder at klippe dem, så mangler det jo til det. Ja, men jeg tænker på, fordi at nogle gange så ser man jo, at kristjørnen har spredt sig vildt. Det må man i princippet ikke, når den ikke er mere end 10 meter høj. Er det en stor busk, og man skal bruge en lille gren, så tror jeg ikke, at der er nogen, der kommer farne efter det. Men som reglerne er, så må man ikke. Hvis jeg nu finder nogle ramsløg og godt kunne tænke mig at have dem i haven, må jeg så sådan lidt diskret trække dem op med løg? Nej, det må du heller ikke. Så heller ikke anemoner og noget som helst? Nej, du må ikke fjerne planter fra skoven. Hvad med bål og det? Du sagde selv 250 km ja. Strand. Må jeg tænde bål ved stranden? Der er nogle regler omkring, at du skal bruge bålstederne. Altså, du skal bruge de anlagte steder, der er. Og det vil sige, du kan ikke bare lave bål sådan histen af pisten, og der bliver du nødt til at overholde de regler, der gælder. Og hvad så med overnatning? Fordi at jeg ved, at nogle skovene, der må man jo godt ligge. Ja, nogle af skovene er udpeget som overnatningsskove, og det er også sådan, at nogle af skovene har sådan nogle
jamen shelterpladser og bålpladser og sådan noget, der accepteres det, at der, jamen, der må man gerne sætte et telt op. Og jeg har fået at vide, at nogle gange så står mågerne nærmest og danser. Og jeg har fået at vide, at det er fordi, at så tror regnormene, at det regner, og så kommer de op. Jeg ved ikke, om det passer. Men det er rigtigt. Og det ser jo fantastisk sjovt ud, synes jeg, og det synes mange, at der er den her jamen, stepdans rundt på plæner og andre. Og det er jo et fødesøgningsstrategi, hvor den forsøger at snyde regnormen til at komme op. Og det, jamen, det er jo et sjovt fænomen, og det ser man jo både, når der regner, man ser også, når det ikke regner. Men det, jeg tænkte på, det var, er der faktisk noget, som man kun kan opleve, når det regner? Du vil jo kunne opleve jamen netop det med regnormene, at de kommer op. Den her fantastiske skabning, som der findes i millioner af nede i vores jord, den kommer jo op, når det regner. Den bryder sig ikke om regnvejr, for der kommer regn i dens tunneler, altså dens gange. Og det er jo noget, det du kan opleve. Og så vil padder og tusser, de vil jo gerne komme frem, når det er fugtigt. Så det oplever du også. Så det er også nogle dyr, hvis det er, at man skal gå og kigge efter det, så er regnvejr faktisk en god ting. Så er regnvejr jo, det siger alle jo, det er jo påklædningen, men det er jo noget af det, du oplever. Det er jo, de kommer frem på det tidspunkt. Er der nogle af dyrene, som ikke kan lide regnvejr? Fuglene er ikke så glade for regnvejr. Specielt vores landlevende fugle, de går tit i hi, eller altså sådan ikke i hi, men de går i hvert fald i læ, og sidder typisk i skoven, eller under et træ, eller inden imellem buskene og sådan noget. Og det er jo, de venter på, at de kan tørre igen. Nogle af fuglene er jo meget lette i fjerne, og det vil sige, at hvis de bliver våde, så bruger de også meget energi på at skulle få varme. Og det kan faktisk være fatalt for nogle af fuglene, hvis ikke de går ind og i ly for regn. Hvad er det, der gør, at man skal melde noget? Altså, hvor stort skal det være? Hvor specielt skal det være? Nu som for eksempel sådan et dødt marsvin, jamen altså, dyrene dør, men skal man melde det et eller andet sted, når man ser det? Ja, de her store havpattedyr, dem vil man gerne have en registrering af. Og det vil sige, at vores lokale vildkonsulent, som sidder hos Naturstyrelsen, vil gerne have de her indmeldinger. Så når man finder sådan et dyr, jamen, så må man meget gerne ringe til ham og så sige, der ligger et marsvin. Der. Og så tager han en vurdering af, om det ser det naturligt ud. Er den død af alderdom, og ligger den et sted, hvor den ikke forstyrrer altså publikum. Så vil han formodentlig lade den ligge. Er det noget, hvor man tænker, at det her kunne være en mistanke om et eller andet? Det kan måske være en sygdom, der er ved at sprede sig. Og det samme gælder jo, hvis man møder døde fugle, som egentlig ser friske ud, og altså, som sådan, altså uden at være. Men tænk, det er mistænkeligt, der ligger flere fugle. Jamen, så skal man melde det ind. Og det er jo for at holde øje med, hvad sker der i vores natur? Er der et eller andet, som kan være i udbrud eller noget? Vi har haft sælpester, lige nu har vi fugleinfluenza. Så det er en god ting at melde sådan nogle ting ind. Man er altid velkommen til at skrive til os, eller ringe til os, og så kan vi kanalisere det videre. Og det er jo ligesom meget, fordi vi synes, det er spændende at høre om, hvad der sker i vores natur. Og det samme også, hvis man kører og enten påkører selv, men eller ser noget, en hjort eller noget, som halter, så giver man også besked om det. Ja, vi har jo et fantastisk system i Danmark, netop omkring hjortevildt. Vi har jo mange hjorte. Vi er heldigvis begavet af at have vores mindste hjorteart, rådyret. Men her i området har vi faktisk også dådyr og krondyr, og det er jo de største. Det største landlevende pattedyr, det er kronhjorten. Den findes jo et faktisk efterhånden stort antal. Man kan være uheldig at påkøre sådan en med sin bil, men det kan også være, at man opdager en, som ser skidt ud. Så er det meget vigtigt, at man får kontaktet en svejshund, hedder det. Og man kan egentlig ringe til det, der hedder, så det er 1812, som er dyrenes beskyttelse, og de kontakter en svejshundfører. Og en svejshund, svejs betyder egentlig noget med blod og noget med den væske, der er i dyret. Der har de en specielt trænet hund, som kan finde sådan et dyr. Og det kan faktisk finde sådan et dyr 2 dage efter en påkørsel. Og det er jo ikke fordi, man skal jagte dyret, men det er for at slutte dens lidelser, hvis den har brækket sine ben, eller den er skadet på en anden vis.
Det vigtigste for bilisten eller for den, der opdager det, det er, at man markerer, hvor man er. For hunden kan jo ikke afsøge 2 kilometer vejstrækning. Den skal vide, det er sådan cirka her, og så kan den finde den. Det kan være en sok, det kan være et lommetilklæde, det kan være en lille snor, noget man binder på, hvis ikke man har mulighed for at blive der til, når han kommer. Men et eller andet form for markering i vejsiden, så man ved, det var der, den blev påkørt. Og jeg synes, det er en fantastisk ordning. Både fordi, at det kan afslutte lidelserne på et dyr, som vi ellers vil lide, men også fordi, at så er der en sikkerhed for, at, jamen, at de her... Jamen, at bilisten også har god samvittighed og sådan nogle ting bagefter. Skal man melde også, hvis man påkører grævling eller ræve? Ja, det skal man. Det synes jeg, det skal man sådan rent etisk, så skal man da gøre det. Det synes jeg, man skal gøre med alle dyr i princippet. I hvert fald sikre sig, at hvis det er en fugl, og den er død, hvis man nu har ramt den. Mm. Så man skal nok ikke, man kan ikke ringe til en svejshundfører med en gråsbur eller sådan noget, men der må man selv tage vare eller få en til at hjælpe en. Det var så første program i vores nye serie Naturen kalder. DK Syd håber, I vil se med, når vi fortsætter vores naturprogram udenfor. Her vil vi følge årets gang ved stranden, i skoven og på engene rundt om os. På gensyn.